Oh!
rigtig all-round. Det kan godt være, at tidligere har haft nogen, der var større. Og man er meget skudt og muskløs, men det er godt sikkert. Og de er mobile, og de skal ikke godt have med dem. De skal hårdt, og de er taktisk godt. Jeg tror, at nogle af dem de bliver presset, hvis de går i gang for sig. Yeah.
Det er mig, de skal ind her. Nej. Det er her. Jeg tænker bare lidt, hvis vi så... så spørger man her, jo. Så ser vi spørger, om I ved, at når vi har kontisterne, Thank you.